Skolens postsystem hedder First Class. I adresselinjen øverst taster du fc-web.supportcenter.dk og trykker på Enter. Herefter trykker du på Download i venstre side. Du vælger den klient, der passer til din computer, og trykker på Kør. First Class hentes ned på din maskine. Og installationsprogrammet starter op. Tryk på næste, og på ja, og på næste, og næste, og næste, og næste. Og nu køres installationsklienten ind på din computer. Tryk på udfør, og First Class åbner. Tryk på pilen ud for avanceret, tryk på konfiguration. I feltet under server skriver du fc.supportcenter.dk. Tryk på gem, og du er nu klar til at logge ind med dit bruger-ID og din adgangskode. Tryk på den grønne pil, og du er logget ind på dit skrivebord, hvor du vil kunne se de konferencer og den mail, du har adgang til. Tryk på luk, tryk på afslut, og nu er du klar til at bruge First Class.